Et sted mod vest på Jyllands kyst, derude hvor sandet er så lyst. Kører toget dagligt i slud og blæst, mod nye mål i damp og røg. Mod nye mål i Hamborg, den hedder VLC. Den tager fra ven fra morgenen, den tager overlem lige og kører derfra, tager ud mod kysten, hvor den ender ind i Tuboren. Turen er en dejlig rejse ned ad fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLC. Må godt gå en knalding stærkere, selvom jeg er en gammel jernbane. På den jyske hede langt ud mod vest, ligger den station vi kender bedst. Det er i byen Wembor, for toget kører gennem byer som Brest og Harbø. Bent, du ved godt det her Harbø, det her Harboøre. De kan da selv gøre være. Gennem byer som Brest og Harbø. Med Geo som chauffør. Den tager fra ven fra morgenen, den tager overlem i og kører derfra, tager ud mod kysten, hvor den ender helt i Tuboren. Turen er en dejlig rejse ned i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Ja, ja, det hjælper dig. Du bliver god og god at tage. Og toget kommer så til Amri, et smilehul ved fjordens svin. En dejlig gammel by, synes de, hvor toget vender og kører mod vest. Hvor toget vender og kører mod vest, mod Tuboren i blæst. Hvor det blæst. Den tager fra ven fra morgenen, den tager overlem vi og kører derfra, tager ud mod kysten, hvor den ender helt i Tuboren. Turen er en dejlig rejse ned i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Og endelig er målet nået, det gik som vores chauffør havde spået. Toget holdt til turen, når vi har fået en tur til hav og fjord så skøn. En tur til hav og fjord så skøn. En endestation Tuboren. Fædreland, tænd tak far. Nede i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ. Turen er en dejlig rejse. Nede i fjorden, ud mod havet gennem Jylland, når man rejser med VLTJ.